Velkommen endnu en gang til 24/7-studierne, hvor vi i dag skal optage det helt store Ghita Nørby-afsnit af Meyerheims talkshow. Bandet er i gang med at have lidt lydprøve derovre, og dem kan jeg egentlig godt tænke mig at snakke med i dag. Det er Jesper, og det er Kasper, og i midten har vi kapelmester Anders. Hvordan er det at sidde og spille musik så få meter fra Michael Meyerheim? Altså, siden Lykkehjulet, der har jeg jo været kæmpe fan af Michael, ikke? Så det er ret stort. Det er jo et spørgsmål om, at man ved jo godt, at han sidder og kigger ud af øjenkrogene. Han har jo det her med, at han faktisk er opmærksom på alt, hvad der foregår omkring ham. Ikke? Meget koncentreret, og man bliver også lige ekstra tens, ikke? Når det er sådan, at man ved, at chefen han sidder derovre. Har du siddet, Anders, som barn i 80'erne ved dit lille klaver og spillet Lykkehjuls-jinglen? Ja, det har jeg. Men jeg navlede den faktisk aldrig rigtigt helt. Så det er også derfor, jeg blev nødt til at lave min egen den her gang, jo, kan man sige. Ikke? Så du har simpelthen fået lov til at komponere Meyerheim-jinglen hertil? Det har jeg faktisk. Hvad kan jeg gøre for at komme hen som gæst i hans sofa? Ja. Hvad så? Jeg har sagt til dig, du skal ikke forstyrre de medvirkende. Okay? Selvfølgelig. Ja. Det sker ikke igen. Godt. Jeg er smuttet for i dag. Fint. Hvor er Ghita Nørby henne? Rasmus for. Jeg har lige sagt til dig.